Først og fremmest, så synes jeg jo, at det er fantastisk vigtigt, at vi har den her turnering, fordi du kan se, hvor mange spillere vi har i feltet den her uge. Du kan se, hvor mange unge mennesker, der kommer ud og ser os spille sådan nogle dage her. Og altså for mit eget vedkommende, jeg så French Open, da jeg var 16 år, og gik med Nick Faldo rundt de sidste 18 huller om søndagen. Og efter den dag, der var det bare helt sikkert, at jeg skulle være professionel golfspiller. Og det skulle være mærkeligt, at der ikke kommer nogen unge også den her uge, som får samme oplevelse. Og derfor det kan jo betyde, hvad folk de kommer til at lave resten af deres liv, og derfor så er det så vigtigt, og derfor er det så også så fedt, at folk bare går op om det og synes, det er fedt, ikke? Og den her stemning, den får vi jo ikke andre steder på turen. Det gør vi ikke. Altså, jeg synes jo, nu ved jeg godt selvfølgelig, jeg er dansk, men vi spiller masser af majors, hvor der ikke er lige så god stemning som her. Og det er jo ligesom, at folk de bringer bare det der humør med sig, og det er ikke nogen selvfølge, fordi sådan er det ikke nødvendigvis i andre lande. Og der er ikke nogen steder, hvor vi får den modtagelse, som vi gør her. Så det er en total oplevelse også for jer spillere helt i top at være her? Jamen det er det, det er det. Nu har jeg lige sagt, at det er den bedste dag, jeg nogensinde har haft, ikke? På en golfbaner. Med de antal turneringer og de år, så har jeg haft mange dage på golfbaner, så den her, der var helt speciel. Hvad siger de internationale kolleger til om, når vi smider om? De siger jo det samme. De siger jo også, at de har aldrig set en stemning som den, vi har haft her. Og det er super fedt. Og derfor så vil vi jo gerne have, at der er nogle flere af dem, der kommer. Men jeg synes bare sådan en dag som i dag, ikke? Og den måde, som tilskuerne er på, så det vil være åndssvært at begynde at æve sig over, at vi skal have et bedre felt, fordi altså, hvor fedt er det her, ikke? Hvad tror du, den skal vinde til, hvis vejrudsigten holder? Hvad score taler du? Det ved jeg ikke rigtig. Jeg er altid håbløst dårligt til det der, fordi min erfaring altid er det der med, at hvis jeg begynder at regne på sådan noget, så spiller jeg godt, fordi som revisor, så spiller jeg ikke godt. Så derfor så prøver jeg at holde mig fra det. Glem det. Hvis du siger, at man spiller med et, som man ikke har oplevet en stemning som her, hvad er det, der gør det? Hvorfor tror du, at danskerne er sådan? Kan det blive mere sådan frisindende i jeres undskyld? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt. Altså, min kat, han har aldrig været i Danmark før. Og efter pro-amen i går, så sagde han, jeg tror, jeg flytter til Danmark. Han siger, er alle folk så glade? Så sagde jeg, det ved jeg ikke. Når de laver undersøgelser, så siger de, at vi er de gladeste. Men jeg ved ikke, hvorfor. Det er bare ligesom om, at på en eller anden måde, så folk har måske hungret lidt efter netop at få den her turnering, fordi at der har været meget dansk succes, altså, i golf hen over årene, og så er det som om, at folk har virkelig haft lyst til at få den her turnering, og så er det som om, at nu når den er her, så skal det også fejres, at det er lykkedes, og at det er blevet så godt et arrangement. Så folk de kommer bare altså med fantastisk sådan attitude til det. Så. Er det nysgerrighed eller glæde over, at man har fået en turnering, eller det er jo selvfølgelig ikke helt nyt? Ja, det er jo svært at sige. Ja. Men jeg tror også, det var derfor, at vi sagde jo alle sammen sidste år, det var, at vi havde glædet os, men vi vidste ikke, hvordan at det ville blive. Nej. Og alle de kom herfra og sagde, wow, vi havde aldrig regnet med, at det ville blive så godt. Og så det er jo det samme i år, så jeg ved ikke, hvorfor folk de kommer bare i super humør her, og det er fedt at se. Var det gåsehud i dag? Ja, det var det, og det var tårer i øjenkrogen, og det var det virkelig, det var kæmpe sol. Så mange bare mens vandet hans orkester? Ja, lige for at se sådan hjemme. Det er jo for dig som nordjyde, at det foregår i Nordjylland. Jo, det er jo klart, altså, fordi vi snakker om, at spillere og Katja, de bor i Aalborg, som jeg jo også har boet i, og så på den der måde, at det er min region også, selvom Danmark det er et småt land, så er vi jo på en eller anden måde delt op alligevel lidt, ikke? Men det er jo super fedt at spille en turnering i Danmark, men at spille den i Nordjylland er selvfølgelig ekstra specielt for mig, det er klart. Kommer ekstra og sparker dig op? Jeg vil sige at jeg ser mange mennesker i publikum, som jeg kender, ikke? Mm. Og man kan også sige, hvis det var i København, så ville det måske ikke være helt så mange, vel? Så det er klart, at jeg ser lidt flere mennesker, jeg kender, end jeg ellers ville gøre.